Hvis man ikke vidste bedre, så kunne man godt tro, at jeg har det virkelig svært ved at være i en familie, fordi det er det, mine romaner beskæftiger sig med. Men det har jeg faktisk ikke. Jeg tror, det er det fællesskab, hvor jeg har været allermest glad for at være det i min familie. Og når mine børn bliver store nu, så er med tilsvarende stor sorg over, at den lige så stille forandrer sig. Min roman, hvis man ikke vidste bedre, den handler om en kvinde, som er oppe i årene, som er vendt tilbage til den by i provinsen, hvor hun boede sammen med sin datter og sin mand, og hvor hun har prøvet at udleve forestillingen om det gode liv, uden nødvendigvis at have lykkes med det. Og det er så det liv, hun ser tilbage på, da vi møder hende. Romanen foregår på en enkelt dag, hvor vi følger hende rundt i byen til nogle af de steder, som betød meget for hende dengang, og hvor hun også møder nogle af de mennesker, som blev definerende for det liv, hun fik. Provinsen kan huske, hvem der var bybud i Dals Varehus eller sygepige i Per Rømerts stofbutik. Og på den måde så opdager man, når man kommer tilbage til provinsen, at den husker virkelig som sådan en eller anden kollektiv organisme. Og det synes jeg var meget interessant at bruge som ramme i en roman. Jeg har boet i København i 25 år, men når jeg tænker i erindring, så tænker jeg aldrig København. Så er det min barndom i provinsen. Og jeg skal bare køre ind forbi byskiltet i Skive, så begynder det som sådan noget med, gud ja, der boede Tom, og der tabte jeg mine solbriller, og ham, der var vi til fest og sådan nogle ting. Så på den måde synes jeg, at erindring fylder mere og mere, jo ældre man bliver. Og det fylder jo også enormt meget i min bog, fordi det er det, som hovedpersonen har brug for sin erindring til at, ja, det ved jeg ikke, komme overens med sin fortid og med sin valg, tænker jeg. Og det er noget af det, jeg gerne har ville i romanen, det er at prøve at skrive stedets betydning for erindringen frem. Fordi mange af de her ting, tror jeg ikke, hun kunne have erindret, hvis hun ikke var tilbage på Arnestedet, kan man sige. Men jeg synes jo, at de nære relationer er interessante at afsøge, fordi at det typisk også er dem, der er de svære. Det er jo dem, der betyder noget, og det er der, hvor man gerne vil gøre sig umage, og det er dem, der gør ondt, når de forliser eller ikke er, som man gerne vil have dem. Virginia Woolf, hun sagde engang, at det er så 100 år siden, at der var en kritiker, der sagde, at det var en vigtig bog, fordi den handlede om krig, og det var en uvigtig bog, fordi den handlede om kvinders følelser i en stue. Og jeg håber ikke, at det er sådan, det er nu. Jeg synes stadigvæk godt, der kan være en væsentlighed i at skildre de nære ting, fordi det er dem, der danner os, det er dem, vi er rundet af.